kom til den her. Der har jeg helt her et lille klart, hvordan man røver banken i det her spil, jeg aner ikke, hvad det hedder. Så tager jeg lige min bil, hvis den er ret tider. Jeg skal lige se, om han lukker. Men vi starter med den her der. Så drejer man til højre på. Så tager man... for helvede! Så tager man til venstre. Jeg har da ikke ved, hvor våben den ligger. Den ligger lige der. Men så fortsætter man lige ud. Så lige våben den. Og så kommer man ind lige ved den her butik. Så går man ud. Så trykker man den. Så tager man den her. Og så når man har den, så kan man ikke bruge banken noget, jeg vil have den. Så trykker man, hvis I kan se et højre hjørne, hvor der er aktivt slips lige, ja. Så kan I se, at jeg er kommet ind på noget, hvor det er Mafia-bossen, tror jeg, men hvor det er Mafia. Og jeg bare valgt at hedde M. Så, og det var bare det. Nu kommer jeg egentlig og råbe banken. Skal det som jeg kan? Jeg har været derinde nogle gange. Jeg har bare lige slået den væk. Jeg er døde. Og jeg har nok lige spillet det, så røg jeg i spillet. Jeg kom lidt i gang, men jeg kunne ikke finde, hvad noget det hedder, sådan en kode. Fordi man skal finde en kode, den kunne jeg ikke finde. Og så var det, jeg gik ud der, hvor alarmen blev sat i gang. Så kom jeg til at køre hen i banken igen med vilje, og kom det ikke til. Så var der sådan en budget, og jeg havde håbet, men hun kunne så håndjernene frem. Og så kan man nemlig se, hvad det hedder, så kan man se, om man eftersøger, eller om man fjerner eftersøger. Det er det, jeg ja, og så trykker man bare lige i midten. Nå, der er nogen, der har røvet den. Der går lige lidt tid, før jeg kan. Så kan jeg finde ud af røve på. Hvis man går derind, som jeg var før, hvor man fik den der logpris, så man røde en benbutik. Jeg tror, man skal have den her. Jo, man burde komme ned til Unison her. Og ej, en stille låg der dårligt. Ja, så vælger man bare, hvad for hus man har til. Jeg vælger så bare lige at tage det her. Så kan man finde nogle penge derinde. Jeg tager midten. Og det her, det er der også ved banken, hvis man prøver at røve den. Så skal man også gennemføre sådan en her. Det er bare lidt sværere på banken. Pis, ja. Nej, jeg failede på den sidste. Og så kan jeg lige også køre op og se, hvad det hedder. Ja, det var banken. Hvordan er jeg egentlig ikke blevet stoppet af politiet endnu? Nok fordi jeg har en polititrøje på. Jeg kan godt lide mit skin. Det er sådan et dejligt fint skin. Ej, jeg har lidt money tilbage. Ej, Nu håber jeg bare, at jeg nåede banken. Nej, jeg mener 100.000. Vi har fået lidt Roblox. Jeg har købt 200.000. Yes. Det er at komme ind. Ja, tak.
Hvor er koden? Hvad er koden? Nå, den er der. 24 18. 24 18. Kom der. Ej, den lå så fedt. Jeg kommer ikke ud igen levende. Fordi jeg tager bare penge, så jeg kan blive mafia-bossen. Og han har kun tjent 3.000. Hvis man kommer... Ja, lad mig komme ind. Guldbar. Det må man stemme. Altså, man kan bare nøjes med at trykke på den. Det gør jeg i hvert fald. Så gør den det automatisk. Den gav lige 1.700. Ja, nu er der kommet der gas. Nej, kom nu. Please. Jeg skal bare nøjes med penge. Hvis man dør herinde, så får man ikke pengene med. Men man får pengene ind i det der mafia. Så 7.000 var det lige der. Nå, men jeg vil bare sige tak fordi I så med.